Min morfar, fordi hun i år bliver 90 år, og så har hun altid været en kæmpe inspiration til, hvordan man er et rart og et godt menneske. Min veninde Karoline. En af mine venner, der hedder Sille. Min storsøster, fordi hun er god til at være der for mig. Shout out til min manager, Katrine Ravn. Hun er mega sej, og jeg er så glad for at arbejde sammen med hende. Min søster, fordi hun er rigtig sej og kom den på sit drømmestudie. Lise Nørregård, fordi hun kæmpede for kvinders rettigheder og kæmpede for fri abort. Min kusine Tilde. Min veninde Nana. En, der hedder Sofie. Hun tørste ved sine egne meninger og sine egne holdninger. En kvinde, som jeg rigtig gerne ville føle, som jeg ikke hylder nok, er en lille kvinde inde i mig selv, som jeg har brugt lang tid på ligesom at finde ind til. Mine veninder fik rigtig sjovt at være sammen med. Det er min mor. Jeg synes, at moden er rigtig stærk. Hun burde hyldes lidt. Tak for alle jeres bud. Hvad med dig? Hvem vil du gerne hylde?